Hej, jeg lavede en podcast, der handler om 90'erne. Du kan enten gå ud og gå en tur, eller sætte dig på hellig til rette. Vi skal fortælle dig lidt om, hvilke trends og teknologier, der blev opfundet i 90'erne. I 1989 blev Game Boy lanceret i Japan og USA, men den kommer først til Europa i de tidlige 90'er. Det var den første succesfulde håndholdte kontrol, som er udviklet og produceret af Nintendo. I 1990 bliver Hubble-teleskopet opsendt, og det bliver stadig brugt i dag. Det baner vejen for uhyre præcise billeder af rummet og fastslår teorien om, at rummet udvider sig, i stedet for at det er statisk. Vi bliver i rummet, for i 1995 sammenkobler Rusland og USA for første gang siden den kolde krig et rumfartøj, hvilket viser en stor forbedring af forholdet mellem de to lande. I 1997 bliver Wi-Fi opfundet, indtil da har man forbundet til internettet via telefonen. Google kommer til i 1998, og i 1999 bliver det drastisk forbedret. Der udkommer en ny Walkman i 1999, som får navnet Discman. Walkman er en bærbar CD-afspiller, hvor man kunne høre forskellige CD'er igen og igen, så man kunne høre musik og lyd på farten. Så sommerfugle, klemmer og scrunchies var et stort hit. Ligesom i 80'erne var alt meget farverigt. Mange havde pandehår. Det var typisk et tykt og ret tungt pandehår, der gjorde, at mange også fik aknepande. Der var mange hårtrends i 90'erne. En af dem, man kender Britney Spears for, er rottehalerne, selvom man nok tænker på et barn, når man hører det i dag. Der var en trend med hele tynde øjenbryn, som en del kendte var med på. Blandt andet Kate Moss, Cameron Diaz, Christina Aguilera, Beyoncé og Madonna. I 90'erne hittede både denimjakke og jeans i lys denim. De skulle helst have hullet. De hullede jeans eller ripped jeans var stadig et hit efter 90'erne. De kunne ikke få nok af lavtaljede bukser i 90'erne eller begge bukser. Da man så valgte at have lavtaljede bukser på, skulle man selvfølgelig også vise sin G-streng. I slutningen af 90'erne kunne sko næsten ikke blive for høje. Buffalo er en sko, som har en meget høj sol. Spice Girls optrådte tit i skoene, og det var nok også en grund til, at skoene blev så stor en trend. Britney Spears bar mavebluser i alle sine musikvideoer. Hun inspirerede mange unge til at gå med mavebluser og vise deres navlepiercing. Mange andre kvindelige artister gik også i mavebluser. 90'ernes store musikikoner inkluderer Oasis, Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. Red Hot Chili Peppers, Sometimes I feel like I don't have a part. Nirvana, Something in the way. Spice Girls, Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. og TLC.